Jeg hedder Torben, jeg er 57 år gammel, og jeg har været hos EBZ i 2 år nu her. Og jeg har en baggrund i gaffeltrukbranchen. Jeg har været næsten 25 år ude hos kunder og lavet gaffeltruk. Så jeg har lavet lidt gearkasser før i tiden, men ikke noget sådan vanvittigt voldsomt. Så man kan sagtens, hvis man hvad skal man sige, kommer fra almindelige mekanikere eller et eller andet, så kan man sagtens komme ind og lære at lave gearkasser. Det er fordi, jeg synes, det er spændende at arbejde med automatgearkasser, og jeg kan godt lide, at det er noget, som ikke alle laver, det jeg foretager mig. Altså, at det er lidt en niche. Det gode ved EBZ, det er, at vi har et rart værksted med de faciliteter, vi har behov for, og så har vi frihed under ansvar. Altså, det vil sige, at vi har flekstid. Vi kan selv bestemme lidt, hvornår vi egentlig møder og hvornår vi går hjem. Bare vi har vores timer, når vi er. Jamen det skal man, hvis man har lyst til et udfordrende job, som kræver omhyggelighed. Altså, man har lyst til at arbejde med automatgearkasser, ikke? Og man har lyst til at være på et godt værksted med nogle rare kollegaer i et godt arbejdsmiljø.